Hvem sidder der bag skærmen med klude om sin hånd, med læderlap for øjne og om sin skolebånd? Det er som en Jens Vejmand, der er sin sure nød. Med hamren må forvandle de hårde sten til brød. Og vågner du en morgen i allerførste gry, og hører hamren klinge på ny, på ny, på ny. Det er som en Jens Vejmand på sine gamle ben, hugger vilde gnister af morgenvodesten. Og er du til staden bag bundens fede spand, møder du en olding, hvis øjne står i vand. Det er som en Jens Vejmand med halm om ben og knæ, der næppe ved at finde mod frosten mere at læge. Vender du tilbage i byer høj blæst, mens aftenstjernen skælver af kulde i sydvest, og klinger hammerslaget bag vognen ganske nær. Det er som en Jens Vejmand, som endnu sidder der. Så jævnede han for andre den vanskelige vej, da det led mod julen, der sagde amen nej. Det var som en Jens Vejmand, han tabte hamren brat. De bar ham over heden en kold decembernat. Der står på kirkegården et gammelt frønnebræt. Det hælder slemt til siden, og malingen er slet. Det er som en Jens Vejmands, hans liv var fuldt af sten. Men på hans grav i døden, man gav ham aldrig en.